Foot creep, Look, this French artist creates incredible 3D things like this one, and then hides them to see. Search to find his object. It has a QR code, and the first person to scan it wins the challenge. Look, she took this video of her grandpa showing off the table that he invented and then built. This table can also be folded in the back of She's been telling Jeg filmer jeg også. Jeg filmer også nu. Men jeg fik... Var det der byggede det? Ja, jeg bygger. Men vi lader Canyon Crossing igen. Okay. Fuck, der var mange, der hoppede ud der, mand. Det betyder nok, der er andre lande, vi kan nogen Crossing. Er det her bare dit yndlingsland inden spot? Ja. Det ser faktisk også ret sejt ud, det synes. Ja. Og der er et vandfald, så vi kan lave det. Vi kan lave den der... Jeg tager elementchesten, den Nej, der er droppet en crown. Vi kan gå derhen. Jeg kommer hen til dig nu. First place to touch the ground. Men du var sgu da ikke. Jo, Der er en god spiller her. Fordi der er en, der har 20-bomb glideren. Der er en, der har den glider, som man får ved at man skal have slut ultimate game. Så han er måske lige lidt god. Ja, det ved jeg ikke, men det er jo godt være. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor der er nogen, der bare dropper en kram. Det er dumt. Ja, det gør jeg heller ikke. Det vil jeg aldrig gøre. Jeg kommer op til dig nu, Mathias. Det er meget gerne skylde. Det er derfor, jeg slap med den. Er du rød? Nej, han er nok. Han er død. Det var en solo. Nej, det var nok hans team med. Nej, hvad fuck laver jeg? Nå, det var nok hans team. Der. Jeg har en auto-shotgun til at hvis du vil have den. Der er en her. Øj, 125. Jeg har chancen for at headshot den der. Fuck, hvor sygt. Det er fucking sygt, det der. Når vi glemte at gå i det. Jamen, jeg dropper ikke hende. Jo. Hvad så? Jeg siger bare, at vi glemte at gå i det. Fejr unden med. Det er min. Jeg har lige taget den. Jamen, jeg har lige droppet den. Nå. Fuck. Lort. Har du noget healing i en inventory? What the fuck? Der er en chest inde i en fucking busk. Chesten tog en buskcamp. Gå over i bilen, Mathias. Der er en crown. Gå over i bilen. En crown? Mathias. Ja, kom lige lidt. Hvad så? Kommer du, eller hvad? Ja, jeg looter bare lige. Ja.
Okay, der var ikke engang noget her. Ja. Hvordan tager vi hen? Det ved jeg ikke. Kom her. Der var en launchpad her. Yes. Der er launch. Er det ikke lige meget med den challenge? Nej. Jo. Du kan ikke sige, at vi laver en challenge, og så lad være med at fjerne den. Mens vi gør det. Hop nu hen. Den vej kan vi ikke køre. Hvordan tager vi hen? Jamen, vi tager derovre. Der er en herovre. Okay. Nej, blå stilfinder. Napo tager alt. På Elias, lad være, giv mig det. Okay, stikker det her. Nå, Fuck, jeg er tæt på at dø, mand. jeg er klotset på dig. Det er en sindssygt kom. Nej, hvorfor tror jeg ikke den der mini? Oh, hell no. Han havde også Sword Universe. Simpelthen, jeg har det fint nok ud lige nu. Hvad fanden skal vi derover? Jeg skulle bare lige kigge, om der var noget her. Oh, der er en scooter. Scooter? Ja. Hvor? Eller en crosser. Oppe på toppen af bjerget. Oppe på toppen af bjerget. Den tager du bare. Så tager jeg din bil. Vil du have et medkit? Nej, jeg mener, der var nogen, der kørte i en crosser. Men jeg tror, de er væk. Vil du have et medkit? Hvad? Der er medkit til hende, når du nej, kommer tak. med. Nå, ja. Ja. Så er den, der holder på medkits. Bilen ser fast. Nej. Den er pisse, vi kan ikke lide. Nå, det er lige meget. Den sidder ikke fast. Må jeg gerne køre? Nej, kom ind. Ja. Okay. Vi kan til hvor jeg markerer. Ja. Så er der nogen, der skyder. Skal vi ikke tage den fast? Men det er lige den. De er gode, Elias. Er du sikker? Ja, kom lige til. Det var dem, der havde den der crosser. Jeg bliver bare her. Kommer du, eller hvad? Yes, vi escape. Så for sygt. Elias, vi skal ikke skyde dem der på døren. Kom til mig. Kom ind til mig. Eller bare lad være med at skyde på dem. Ja. Der var et team der på. Skød du efter dem? Nej, men de skød efter mig. Ja, jeg ved ikke, om de så mig, men de skød i hvert fald. Åh, fuck. Men de er ikke efter os. Wow, du er den fucked. Jeg ser liv i det her. Nu kunne du godt bruge den med, kunne du ikke det? Ja, jeg tager det også nu. Okay.
Det er dernede, hvor der er en element chest. Og der har været en rat chest der. Der var en rat chest, der var åben. Der er ikke nogen element chest hernede. Der har været det var hernede, der var en, men den er blevet taget. Det vil sige, der har været nogen her. Eller Ja. stadig, ja. Det er ikke en crown. Der er virkelig ikke nogen, der gider. Hvorfor der virkelig gider have deres crown, mand? Skal vi gå hen til den? Der er den lige blevet taget. Det er bare en crown, Mathias. Jeg vil det Nej, gerne der er en have. element chest hernede, men den er blevet taget. Ja, det er det, jeg sagde. Er du klar, Elias? Det er din trailer. Okay, du holder min bil her. Prøv at se, min bil er tøjstillet. Min bil. Pisse lort. Kom, Elias. Så jeg går hen i huset. Hvorfor? Der er en person. Ja. Jeg kommer. Er de gode? Ja, herovre. Den er streamer. Der kommer et andet hold. Ja, jeg kommer. Nok. Død. Sygt. Right foot creep, ooh. Nej. Det er min Ej. pump. Så. Det er min... Hallo Elias, giv mig den. Hallo Elias, giv mig den. Jeg har givet dig den. Nej, det var en lille. Okay. Giv mig den. Den er lige der. Jeg har allerede taget den. Only fire med os. Uden chest. Der er en element chest her. Hvor... Prøv at komme herop og kigge. Der er en robot, der holder en anden chest her. Men jeg har lige åbnet den. Til i forhold til mit... Fuck, hvor du... Måske lidt dumt, jeg hopper den med kit. Bare for 19 HP, men det går nok. Men det går nok. Ja, det er fint. Jeg skal have et medkit. Der er i hvert fald, der er nogen, der bygger op derovre. Ej, de er nede igen. Yes. Skal vi ikke tage derop? Deroppe. Ja, Jo. der er high ground heroppe. Det er altid godt med noget high ground. Vi har bare en base her. Men det er ikke sjovt, det er jo ikke sjovt for alle de andre. Dem der kigger på at sidde og kigge på nogen, der bare camper. Så skal vi ikke gøre noget. Hvor tager vi hen? Der er medaljen. Skal vi ikke tage over i Seafront City? Hvor der ligger en de crown. er lige droppet medaljen. Okay, nu samler de den op. Jeg tror de er døde. Ja. Højst sandsynligt. Ja, de er døde igen, tror jeg. Der ligger en medaljen og en crown. Skal vi gå derhen? Skal vi? Jeg tror ikke, der er nogen derinde, fordi... Nej, okay, det var det så. Nej, medaljen ligger der. Okay, vi går derhen. Jeg teleporterer herned til huset. Ind i bilen. Mathias, kom ind i bilen. Dips for medaljen. Nej. Der. Ikke her, men der er... Og så går vi ud af bilen. Der er nogen... Elias! Kom hen mig! Kom, vi er til væk, Jeg er her.
Ja, medaljen. Kør. Og så kør mig. Sygt idiot det der. Hvorfor er der ikke nogen, der tog medaljen? Hvad gør den overhovedet? Hvad gør den? Ja, hvad gør den overhovedet? Your weapon is currently loading ammo. Nå, så for ammo jo. Mit våben loader ammo. Det er det, den gør. Ej, for øjet. Over i byen, Mathias. Over i byen. Nej. Skal vi ikke tage til os high ground igen? Jo. Eller tror du, nogen har taget det? Nej, det er det. Så skulle der være nogen, der ville stjæle andre trækker. Jeg har op. Det er også. Der kommer nogen, Vi crouch eller? Crouch. Ja, det gør jeg. Det er godt. Fuck, vi er meget high ground, det er fucking sygt. Han kørte i den her. Jeg har kun 128 SMG-skyder. Jeg har 500 et eller andet. Kan du ikke lige Hvad nu hvis jeg skyer? Og så hvis jeg reloader for, så ammo. Nej, yes. Kan du ikke lige give mig nogle SMG-skud? Jeg har kun 120. Jeg har også kun 17 shotgun-skud. Jeg ved ikke om det er nok. Hvor mange shotgun-skud har du? Ej, det er kun 30. Jeg har 77 shotgun-skud. Kan du ikke droppe halvdelen af det? Eller? Der, så. Der ligger 2 konsterne. Ja. Jeg ramte en 39. Vi tager den ned. Vi tager den ned. Det gør vi. Det er en solo, tror jeg. Nej, han havde teammate. Hvad fuck tager jeg fucking damage det? De har i hvert fald foodboxet sig selv. Bro? Jeg bliver lige nødt til at poppe et midt. Nej, hvorfor fuck gjorde jeg det kun for 10 liv? Nej, hvor er det dumt. Fuck, jeg er dum. Jeg laver lige en lille taktik her. Hvad? Nå, jeg var fucking klog. Og så teleporterer væk. Fuck, jeg er klog! Jeg har en crown nu og en mythic pump. Nej, Fordi jeg har sat en teleportering. Så tog jeg derhen og tog det. Var der flere crowns derhen? Nej. Sagde du ikke det? Nej. Kom, vi går herned, Elias. Kom. Hvad? Ja, kom. Ja. Elias, den her rammer for 200 i hovedet, den her. Fuck, var det sygt player lavet der. Fuck, jeg skal bare have en hel masse ammo-boxes nu. Du skulle se det der player lavet der. Fuck, man, det var crazy. Ja. Jeg fik det i hvert fald på video. Nej, det ved jeg faktisk ikke. Nej, det gjorde jeg. Fuck, jeg kan ikke... Nej, du filmer også. Der er midt, der er i hvert fald ammo-box der. Hvad, det hernede har vi allerede, har vi ikke? Hvad? Jo, men vi... Der kommer en person. Der kommer et 12. Okay. Oh shit. Men de er over os. Er du sikker? Ja. Hvad nu, hvis de bare lige pludselig kommer? De kommer. Kom, vi går hen. Luk døren. Jeg er så klar til at spamme. Jeg er så også klar til det. Jeg er i hvert fald. Det er dumt. De kan høre det, Mathias. Det skal vi. En af dem har en crown. Nej, det var din crown. Var det? Ja. Nu ved de jo, hvor vi er. Ram for 99. Fuck, hvor sygt. Nej, okay. Nok. Død. Tag den Nej, her. det er for det.
Det er min A, det der. Ja. Og jeg har en legendary auto shotgun. Lidt, det er jo sygt. Hvad er du fat? Jeg fik ham. Nu kommer stormen. Vi skal op. Skynd dig til kronen. Vi skal den her vej. Ja. Og jeg er inde. Fuck, jeg er low. Jeg har 25 liv. Jeg dør. Jeg har 20 liv. Fordi jeg lige på fall damage. Fuck, jeg er ved at dø, mand. Nej. De er lige foran mig. Og de er lige her. Hvad fuck laver han? Det er også mod en solo. Det er ham der. Vi får Cromwell. Fuck, jeg nok. Let's go! Right foot creep. Let me go! Let me go! Bad walk flexing with the heat. Let me go! 3 Conwin, let's go! Right foot creep. Yeah. With the heat. Og det var alt det på den her video. Low, make sure they don't see.